Inge Aabæk venter, og han har ventet længe. Vi havde bestilt min mor i kørestol herude klokken halv. Nu er de gamle vaccineret. Og så er de beskyttet. Hvad skal man så med restriktionerne? I dag kan familien Aabæk endelig besøge mor, mormor og oldemor her på plejecenter Venekilden i Odense. Vi er godt nok stille, hva'? Ja, men vi venter i spænding. Ja, det er jo ikke blevet til så meget her på det seneste. Det er jo sådan, for at hun bare sidder derinde og kukulurer den gamle jo. Mm. Det synes jeg, der er. Så vi glæder os til at se hende i hvert fald. Tage Aabæk har længe undret sig. Hvorfor kan plejehjemmene ikke åbne helt op for besøg, så snart beboerne er vaccineret? Han har forsøgt at råbe kommunen op i ugevis. Nu er de så blevet vaccineret 2 gange, og så bliver de ikke smittet. Så derfor kan jeg ikke forstå, at der stadigvæk er restriktioner. Men nu er dagen så kommet. Og nu kommer hun der. Familien og den 105-årige Erna Aabæk kan endelig genforenes. Nu er godt, vi må komme over og besøge dig. Jamen, mor, tak ikke til at blive så forsinket. Er vi blevet så forsinket? Ja. Vi er til tiden. Nu skal vi ud og gå en tur. Ja. Det er dejligt vejr. Skal vi ikke gøre det? Har du fået hils på mig? Og når man ikke har set hinanden længe, så kan man godt blive en smule generet. Familien er taget hele vejen fra Kolding for at besøge oldemor. Det er da dejligt, det er klart. Endelig på tur med oldebørnene, Maj på 3 år og Tim på 8. Men det er da godt, der har været restriktioner, men der er ikke mening i, at det skal trækkes ud mere end højst nødvendigt. Det synes jeg jo er besværligt. Det gør tingene besværligt, når der sådan kommer forhindringer. Det er klart. Nu håber Tage Aabæk, at alle plejehjem åbner, så snart vaccinen er givet. Jamen skal det sørge for, at de gamle har det godt og bliver aktiveret? At man ikke bare sidder der isoleret og forsumper. Det er jo sådan nogle ting her, der glæder min mor. Ja, det er nemmere at køre baglæns, det er Lars ret i, med de store hjul.